Og der var igen Lars Højer Nielsen. Det er da utroligt. Jeg tror, der stadig venter på at åbne sin konto. Det er godt sparket! Og sådan åbner man sig den målkonto for sin nye klub, når man er tæt på at blive udskiftet. Det kræver, at du har den rigtige fornemmelse, at du føler, at det er noget, du har gjort før. Jeg tror ikke, du uden at have trænet eller uden at have tænkt over det, bare kan stille dig op og så sparke den ind i hjørnet, så vil jeg sige, at det er en tilfældighed, at du scorer. Så det er meget grundarbejdet bagved, som er den mentale aspekt af det. Så når du står der, så ved du, hvad du skal gøre, og du har en plan med det, du gerne vil. Ja, jeg mener også, som Robert siger, der ligger meget i den her forberedelse, det at du har trænet i det. Og når situationen opstår i kamp, så er der ikke rigtig noget, du er i tvivl om. Du har en plan, inden det nærmest opstår. Randers. Robert Skov, der stadig venter på at åbne sin konto. Det er godt sparket! Det er godt spark. Ja, det Og det jeg synes er rigtig flot, det er jo, at i virkeligheden, så ligger den jo ikke så fantastisk godt til en venstreben sparker. Nej. Det ved jeg ikke. Det er sgu svært at sige. Jeg synes, det er lidt en skrøne, det der med, om den ligger til det ene eller det andet. Hvis man kan få den over muren, og den sidder det rigtige sted, så er det sgu lige meget, om det er højre eller venstre ben. Der er selvfølgelig noget i forhold til skruet, hvis man sparker med det. Men hvis man ikke sparker skru, så synes jeg ikke, det spiller en stor rolle. Men ja, det ser man jo tit, at det er højre benet, der sparker den der. Han hopper måske for tidligt. Ryddepust. Hvis han lige tager et skridt mere, så kan han nå derud. Han hopper jo helt ind på midten af mål. Men fremragende sparket ind af Robert Skov. Der er den her spiller, der bliver ved med at tro på sine egne kvaliteter i forhold til sin spark. Og når man sparker sådan her, eller bare tæt på, så forstår man det godt. Første AGF Superliga-mål for FC København. Det er noget, jeg har brugt rigtig meget tid på og energi på at få nørdet de små detaljer for. Hvad kan man ændre på? Kan man ændre fodstillingen? Kan man ændre tilløbet? Kan man ændre den måde, man rammer bolden på? Eller hvordan man, om man fører bolden, eller fører benet helt igennem bolden, eller man stopper benet? Og det er mange små ting, som har gjort, at jeg er på det sted, hvor jeg er i dag. Men der er stadig nogle ting, som kan blive nørdet lidt mere og få succesraten endnu højere op. Robert Skov! Han kunne godt ligne en målmand, inden du sparker der, som har forholdsvis meget respekt for dig. Er lidt bange for et eller andet sted at stå over for dig. Og det er jo et spørgsmål om, hvis man har scoret tilpas mange gange på frispark, så kan man jo sådan have en mental fordel i forhold til den direkte duel med en keeper. Det er jo et aspekt, man ikke rigtig får med. Det er tit, hvad keeperen tænker i situationerne, hvor man måske nogle gange gerne vil ind i hovedet på dem. Det er i hvert fald noget, det jeg har brugt tid på, sådan, når jeg har trænet. Det har også været at snakke meget med målmændene omkring, hvad de tænker i de forskellige situationer. Det synes jeg er ret interessant i hvert fald. I de første 12 kampe i sæsonen, tredje mest afsluttende spiller i LK Superliga. Jamen, det behøves ikke at være sådan vanvittigt meget, hvis man bruger sådan 10-20 minutter, måske et kvarter eller sådan noget på det. Efter træning, så tror jeg, det er rigeligt. Det handler meget om, at man ikke bare går ud og så sparker, uden at have en plan med det, men at hver gang man tager det frispark til træning, så vil man sparke det, ligesom man vil gøre det i kamp, for at få den der fornemmelse af, at det er den samme fornemmelse, du har, når du står inde på banen, det er, at du har haft det samme tilløb, du har haft det samme spark. Så det er ikke sådan, at det er vanvittigt mange spark, men det er det rigtige spark, og det er den rigtige fornemmelse, der er vigtig i træningen af det. Det var en europæisk kamp i 93. Ja, men jeg kan godt se, hvad du mener med Koeman. Altså det, jeg har set, er, at Koeman har sparket bare sindssygt hårdt også. Så det er svært for keeperne at gøre noget, når de kommer med stor kraft. Ja, og så synes jeg også, at der er en anden ting i det. Det er, at er du en dygtig nok sparker, så slipper du også for, at der kommer andre hen, der ligesom synes, de skal sparke også. Og det synes jeg egentlig også er en vigtig del af det, at du ikke skal stå og tænke på, at du skal kæmpe med nogle andre om at få lov at sparke, fordi det kan jo i virkeligheden være med til at genere den her forberedelse, som du har lavet. At du måske kun i holdkammeraternes optik sådan bare skal have lov at sparke én gang, inden de skal til. Og der er det jo et spørgsmål om at få scoret tilpas mange gange, så man ligesom kan få det som sit domæne, og der ikke er nogen, der forstyrrer. Højer har en specialist på dødbolde.
og via opstanderen med den som bande. Peter Møller, der springer over bolden. 1-1 til FC København. Jeg kunne godt lide, at det var mig, der bestemte, om jeg ville sparke, eller om der en gang imellem skulle være en anden sparker. Sådan håber jeg egentlig også, at det bliver med Robert, fordi han er så meget bedre sparker end de næstbedste sparker, efter min mening. Så jeg håber på, at han sådan med tiden får lov til ligesom at bestemme over situationerne. Og sådan så han altid et eller andet sted får lov at sparke, når det er, at han har mulighed for at sparke ned.